Ja, det er sukker. Og vand. Ja, så hælder jeg vand ned på sukker. Jeg tryllekunst kender jeg godt. Ja, men du siger ikke noget. I siger ikke noget, drenge. Nej, jeg kommer bare Er I klar? Vores. Shit. Ja. Bare rolig. Du kan altid. Der. Hej. Den bliver dør. Ej, er det rigtig sikkert dig på? Ja, det bliver dør over 3. Sådan. Det bliver sjovt at røre ved, når det er tørt. Man må ikke røre ved den, når det er vådt. Nej, så mister man fingrene. Gør man? Nej. Hvad sker der så? De bliver frossen fast. Det her det er fuldstændig uskadeligt. Okay. Bliver fingrene frosset fast? Ja. Du ser jo fuldstændig uskadelig. Tada! Nu lager jeg det over. Det er det skæve tårn i sukker. Far, jeg kan ikke huske, om der er mere.